Jeg kom ud fra arbejde. Der er så dejligt ude på arbejde. Vi får pæne kartofler i år. Jo, det er så dejligt at bo på arbejde. Så en gang imellem og tage ind på rådspladsen. Bare for at hvile ørerne. Det er så dejligt. Altså, når jeg tænker på arbejde, ja, så tænker jeg sådan på det gamle arbejde. Altså på Vejstar. Yeah, og Sjælkron, yeah, og Rødkro, og Sønderbro, og så er jeg siger til mig selv, for jeg tager dem så tit med mig selv, der er aldrig nogen andre, der gider, så siger jeg til mig selv, og jeg synes, det er meget fornuftigt, jeg siger til mig selv, siger, hvor er det alt sammen hen, siger jeg, så det er meget fornuftigt. Nej, men jeg kan altså så godt lide at stå der på rådspladsen og kigge på det pulserende liv der. Jeg synes, det er så sjovt. Og så forleden, da jeg stod der, og kiggede ned på Jammers Plads. Altså, lige så sandt, som jeg står her, der på Jammers Plads lå der gang sådan et pænt, stort, rødt hus. Ja, hvor er det alt sammen hen? Det var ganske vist en kreditforening. Så de har nok ikke kunne få kredit længere. Så sagde jeg til mig selv, sagde Edvard, sagde jeg, hedder Edvard. Det er nok derfor, sagde Edvard, sagde det er den dag i dag, hvor jeg rigtig skal grine og have en kop kaffe og sådan noget. Og sagde Edvard, sagde nu går du bare i nationale skala. Jamen altså, hvor er det alt sammen henne? Nå, jeg gik altså i nationale skala. Og altså, ved I hvad? De tror ikke, det er sandt. Men altså, der har været kunstnerforum, eller Ludo, eller Siner, eller noget. Nej. Nej, men altså, i løbet af øjeblik, så er jeg blevet medlem af en brugsforening. Så sagde jeg til mig selv, sagde Edvard, sagde nu skal du bare tage ud på lang linje og sidde og glo lidt på dronningens skiv. Hvis det ikke er lavet op til en Irma-forretning. Og så tog jeg ud på lang linje, men da jeg kom derud, der blev jeg så forskrækket. Jo, for der var jeg altså synes, at lang linje pavillon skulle ligge, der lå der et rumskib. Og jeg tænkte, tak skal du have, at de allerede er kommet. Ja, jeg tog altså ikke gå ind i. Nej, det tog jeg ikke, selvom jeg er vant til det der vejr udefra. Det var også ved at blive mørkt. Jo, det bliver det en gang imellem, har jeg været til. Nej, så sagde jeg til mig selv, sagde Edvard, sagde det er den dag i dag, hvor du rigtig skal have det skægt. Og så tog jeg linje 5. Så ville jeg køre hen et sted, hvor alt så har så sjov. Ud i sækker i Nørrehalen. Jamen altså, da jeg kom ud til Sækkerhallen, jeg blev så flov. Nej, for de tror ikke, det er sandt. Ved du, hvad der var i vinduerne ude i Sækkerhallen? Splitter nøgne damer. Kun med korset på. Og så prisen. Jamen, så skrabe har de altså aldrig været så godt at have før. Og ærligt talt 1985, det er der også penge. Det var slet ikke noget for mig, så jeg skyndte mig at springe på linje 9, for den kom lige forbi. Linje 9 kom lige forbi. Linje 9 kom lige forbi. Der kom jeg til at rime. Når man rimer, skal man møde sin elskede inden aften. Gå ved, hvad der nu er for en hukker, om jeg skal ikke med. Nå, men jeg skyndte mig at springe på linje 9, så ville jeg køre hen et sted, men også altså har så sjovt. Ud i Frisberg og lige ud i Montmartre. Jamen altså, hvor er det alt sammen hen? Ja, det var jo ikke for det, for huset lå der. Men jeg synes, det var lidt mærkeligt. For ovenover døren stod der A, B, C. Og så tænkte jeg, nå, det er nok blevet til en skole for underudviklede. Og så gik jeg ind og kiggede. Og det var det. Så stod jeg lidt og fulgte undervisning, men jeg synes ærligt talt, eleverne var for frække. Og så gik jeg ud på gaden. Og stod jeg lidt og kiggede på træerne og stjernerne og sådan. Og så sagde jeg til mig selv, sagde Edvard, sagde hvis du skal lægge dit lille hoved til pude og sove trygt i nat og vågne op og være en rigtig glad dreng i morgen, så må du altså skynde dig ind på Kongens Nytorv og se, om det kongelige teater ligger der endnu. Så tog jeg en taxa. 1985 med om som om, så slæver det hele. Så kom jeg derind, og da jeg så kom derind, så...
så blev jeg altså så glad for det lå der. Og der var en plakat på væggen. Det var ligesom at trykke en gammel ven i hånden. Der stod, aflyst! Jamen, så er der da noget, der er, som det altid har været.